Mit navn det er Gert Thomsen. Vi har 470 køer på vores bedrift. Vi har udvidet en gang fra 2005 af, hvor jeg overtog gården efter min far. Og udvidet vi til 400 køer, da vi byggede i 2006. Og nu har vi så 470 køer her i dag. Vi har altid haft røde køer, og egentlig altid været glade for det. Vores resultater omkring ydelse, vi har 10.500 kilo mælk. Vi har ingen udfordringer omkring celler, som det er lige nu. Vi har lagt stabil under 150.000 det sidste år. I vinters var vi helt ned omkring 100.000, og nu ligger vi så omkring 140-50.000 efter det er blevet sommer. Vi har valgt at udlicitere kvierne, så vi fokuserer 100% på mælkeproduktionen. Vi har et samarbejde med en nabo her, som har et kvihotel. Vi samarbejder også omkring marken, så vi driver det sammen. Vi har 400 hektar, vi driver og laver hovedsageligt foder til vores køer, og også leverer noget foder til kvierne herfra. Vi har mange gode oplevelser omkring de røde køer, synes jeg. Vi har alle de funktionelle egenskaber, reproduktion, kælvinger og også kalve efterfølgende. Det fungerer rigtig godt for os. Så det er vi rigtig godt tilfredse med. Jeg vil gerne lige fortælle lidt om vores ben på vores køer. Og også lidt om det gulv, vi har valgt i stallen. Vi har valgt at lægge gummi på vores gulv. Vi har fast gulv over hele stallen. Det betyder, at vores køer egentlig har et rigtig godt miljø at gå i. Men vi har stadigvæk nogle udfordringer, når der kører en skraber. Men vores køer er rigtig stærke på benene. Vi har ikke de udfordringer, som mange har med ben på køerne. Vi har stort set ikke nogen. Det vi gør, det er, at vi klovbeskærer vores køer 3-4 gange om året for at holde styr på det 100%. Der er ingen klovslid, når vi har gummigulv. Men det resulterer jo i, at vi ikke har nogen køer, vi bliver nødt til at sætte ud på grund af dårlige ben, eller i hvert fald meget, meget få. Og det er jo egentlig i sammenhold med de andre ting, så gør det egentlig, at den røde ko er en rigtig, rigtig robust ko, og en rigtig nem ko at passe. Og det mener jeg i den grad, når vi snakker om store besætninger, så skal vi også have en ko, der passer sig selv og ikke har de problemer, som mange har. Og jeg mener også, at vi kan levere de ydelsesresultater, som skal til for at have en rigtig, rigtig god økonomi i mælkeproduktion. Så vi er rigtig, rigtig godt tilfredse med den røde ko. Vores mælkestal er en dobbelt 28 mælkestal, side-by-side-stal fra Baumatica. Vi er altid 2 mand, når vi malker. Det tager cirka 2,5 timer at rykke de der 430-40 køer igennem, hvis vi snakker effektiv malketid. Og så er det også naturligt at komme ind og snakke malkeorganer i forhold til det funktionelle i at malke dem. Og det fungerer egentlig rigtig godt. Vi har ikke rigtig nogen køer, vi sætter ud på den årsag. Selvfølgelig er der altid nogle af de gamle, men det er ikke ret mange, synes jeg ikke. Også omkring temperament hos de røde køer. Vi har nogle utrolig rolige køer, og utrolig glade ved at have rolige køer. Nogle gange kan de godt være lidt for rolige, når vi skal drive med dem og flytte dem. Men det er rart, at køerne er rolige, og de er til at omgås. Jeg vil gerne fortælle lidt om vores kalve. Jeg synes, vi har stor succes med vores kalve.
Vi har nogle helt faste strategier eller planer for, hvad det er, vi gør, når de bliver født. De får råmælk helt inden for de første 4 timer. 4 liter med sonde. Så er vi sikre på, at de får. Derefter, lige så snart de lærer at drikke, så får de 6 liter mælk hver gang, 2 gange om dagen i 3 uger. Når de så har været her i enkelthytter i 3 uger, bliver de flyttet i fællesbokse, og så får de mælk 3 gange om dagen. Og så kommer de op på 15-16 liter om dagen. Det giver nogle utrolig stærke kalve, som har styr på immunforsvaret, og som selv kan bekæmpe mange af de ting, de møder. Vi har mistet 5 kalve det sidste år på grund af sygdom. Det er ud af 530 fødte kalve. Det er vi egentlig rigtig stolte af. Men for at vi har nogle kalve at tage af, så er der noget, der hedder reproduktion, som vi også skal have styr på. Og det fungerer også rigtig godt. Vi har en insemineringsprocent på mellem 65 og 70, og en drægtighedsprocent, som vi ønsker os lidt højere på knap 40. Alt det gør, at vi får egentlig rigtig mange kalve, og egentlig også får for mange af dem. Men det glæder vi os over, det er et positivt problem. Det vi jo så også holder liv i dem alle sammen, det gør jo, at vi har overskud og kan sælge af, eller gøre noget andet ved. Vores malkestal, som vi står i her, er en dobbelt 28'er side-by-side stald fra Dogmatica. Det er en utrolig simpel stald, som vi er rigtig glade for at arbejde i. Vi har ikke ret mange omkostninger på det. Vi har gjort, hvad vi kunne med at lave en kælder her, så vi har al teknik sat ned i kælderen. Det gør også, at vi har det utroligt roligt heroppe, når vi malker. Vi hører ikke pulsator, vi har en rigtig, rigtig godt arbejdsmiljø her. Vi malker her 3 gange om dagen. Vi malker de her cirka 420-30 køer. Og det tager cirka fra opstart til afslutning med det hele 3 timer. Hvis vi siger effektiv malkning, så tror jeg, at vi malker næsten 100 køer per mand per time herinde. Tempo, når vi malker, er ikke det, vi går super meget op i, fordi at vi skal også have gjort det ordentligt. Så det går vi også rigtig meget op i, at vi får gjort malkearbejdet rigtig godt her. Vi har ingen udfordringer i forhold til, at vi går og venter på køer, som ikke bliver færdige. Malketiden er ikke noget, at vi har problemer med. Vi har ikke nogen køer, som er langsomme, hvis man kan sige sådan.